Ved du egentlig, hvordan man hilser på en svensker? Nej, skal vise dig det. Man bruger nemlig ikke håndtryk i Sverige. I stedet for så gør man sådan her, når man hilser på en almindelig medarbejder. Men hvis du hilser på en leder, så gør du sådan her. Den er ikke så rart den sidste der. Nej, men det er der mange svenske ting, som ikke er. Fylder du dig godt klædt på? Det strammer med det. Fint, jeg klarer mig. Vilhelm, dejligt endelig at møde dig. Ja, men det tycker jeg også. Det er så trevligt at være i Danmark igen. Nej, Victor. Så tar man bara bron och så är man här över Öresundssoppan, så är man i Danmark. Sverige och Danmark i en vacker gemenskap. Det var lite speciellt, var det inte? Okay.